Niklas, sidste testkamp før det for alvor gælder nu 4-4 mod Thy her til aften. Man kunne høre på dig, at du ikke var ret tilfreds for at sige det midt i aften. Man kan godt dele det op. Der er nogle ting, vi er rigtig tilfredse med. Vi får scoret 4 mål, og det er jeg rigtig glad for. Jeg synes, vi er sprudlende offensivt. Jeg synes, vi er rigtig gode, når vi kommer op på deres halvdel, og hurtigt til at omsætte possession til chancer. Og også derfor, vi scorer 4 mål, og kunne sagtens have scoret flere. Så er jeg selvfølgelig ikke helt glad for, og har ikke så meget ro i maven over, at vi lukker 4 mål ind, og omvendt er lige så åbne, som vi er gode til at skabe chancer, og det synes jeg ikke, vi burde være, men det må vi arbejde med, og det er sådan, det er. Igen, det har givet os nogle svar, og vi har været rigtig gode til det, vi har arbejdet med, og nu skal vi så sørge for at få det ind i en hel kamp. Ja, hvad er det præcis, du er sådan rigtig utilfreds med i aften? Er det indstilling, eller hvordan? Nej, altså, jeg synes, vi skal være bedre til at bakke op om hinanden helt generelt. Fodbold er et spil, hvor vi kommer til at fejle en gang imellem, fordi modstanderne også gør nogle gode ting. Og der skal vi være gode til at bakke op og vise en kontinuitet i vores præstation igennem hele kampen. Og det kan godt betyde, at man en gang imellem er lidt mere primitiv. Det har vi det okay med. Så vi er mere solide, så vi er sværere at spille imod. Men det synes jeg også, vi har været i de andre kampe. Det er ikke et generelt problem. Det var sådan, det var i dag, og Thy gør det også rigtig fint i deres pres. Så det bliver en mere åben kamp. Nu har jeg hørt nogle af pigerne sige her i de her opstartskampe her, at det er bare ikke det samme som at spille om point. Der er man ligesom mere klar, men man er der. Er du nervøs i forhold til, at det ligesom gælder om lidt over en uge i weekenden i næste uge mod HBK? Nej, vi havde en preseason sidste år, hvor vi tabte 5-0 tre gange. Så galt er det ikke gået her i foråret. Det skal nok gå. Vi skal ud på træningsbanen, og det her var en rigtig fin test på mange punkter. Jeg synes, vi har set solide ud, og i dag der er vi sprudlende, rigtig sprudlende offensivt, og det er det, vi har savnet lidt. Så forhåbentlig kan vi sætte det sammen ved at bruge en god uges træning i næste uge, og så sætte det sammen til en rigtig god præstation. Jeg er ikke nervøs for noget som helst. Spilleren træner fantastisk, og har en fed attitude hver dag. De vil lære, de vil samarbejde, og de vil løse alle de her situationer sammen. Igen, vi var for åbne i dag og for nemme. Vi skal være hårde, og det ved jeg, vi kan være.